Mennesker kommer ind i dit liv for en mening, en periode eller for livstid. Når du forstår, hvilke dele det er, vil du også vide, hvad du skal gøre for denne person. Når nogen kommer ind i dit liv for en mening, er det som oftest for at imødekomme et behov, som du har udtrykt. De er kommet for at hjælpe dig gennem en udfordring, for at give dig vejledning og støtte, for at hjælpe dig fysisk og psykisk. Det kan virke som om, de er sendt fra himlen, og det er de. De kommer ind i dit liv, fordi du har et behov for dem. Så pludselig, uden at du gør noget som helst galt, eller på et tilsyneladende upassende tidspunkt, vil denne person sige eller gøre noget, som gør, at jeres forhold kommer til vejs ende. Nogle gange dør de, andre gange går de bare deres vej. Nogle gange provokerer de dig og tvinger dig til at tage et standpunkt. Det, som er vigtigt at forstå, er, at dit behov er mættet, din skæbne er fuldbyrdet, og deres job er udført. Den bøn om hjælp, du har sendt ud i universet, er blevet hørt, og det er nu på tide at gå videre. Andre mennesker kommer ind i dit liv for en periode, fordi det er din tur til at dele, vokse eller lære. De bringer dig en oplevelse, de bringer dig ro, eller de får dig til at le. Måske lærer de dig noget, du ikke ved. Eller måske viser de dig noget, du aldrig har gjort før. Oftest bringer de dig utrolige mængder af glæde. Tro på det. Det er ægte. Men bare på en periode. Livslange forhold lærer dig livslange lektier. Ting du må bygge op for at få et solidt grundlag. Din opgave i dette er at acceptere lektien, elske den person og bruge, hvad du har lært i alle andre relationer og områder af dit liv. Det siges, at kærlighed er blind, men venskab er klarsyn. Et venskab, et kærlighedsforhold eller en elsket dør aldrig. Da mindet om personen eller mindet om forholdet er med til at holde dem i live, hvis ikke fysisk, så følelsesmæssigt. Tro på livet og se døden som en naturlig del af dette, men aldrig som en endelig afslutning. Sorg og tab gør os svage for en periode, men stærkere i resten af livets aspekter.